Jeg er blevet bedt om at udarbejde et årsregnskab for IC Companies. Alle beløb, der står her, skal være i tusinder, så der skal være 3 nuller bag. Så har vi første bilag, det er ud fra lageroptælling per 31.12.2012, at vareforbruget for fjerde kvartal opgjort til 340 kroner. Vareforbruget for årets 3 første kvartaler er bogført. Og her der debiterer jeg på vareforbruget og krediterer ned på varelageret. Så er der bilag 2. På biler afskrives i 2012 50 kroner. Der debiterer jeg på afskrivninger på biler og krediterer på akkumulerede afskrivninger på biler. Bilag 3 lyder nogenlunde lige sådan. Det er på inventar afskrives i 2012 30 kroner. Så igen, der vælger vi at afskrive på inventar i debit, og så krediterer vi akkumulerede afskrivninger på inventar. Så har vi bilag 4. Den 1.10.2012 betaler bogført man en forsikringspræmie på 20 kroner. Præmien vedrører en forsikring af selskabets inventar og varelager, og den omfatter perioden fra 1. oktober 2012 til 30. september 2013. Så her krediterer vi 15 på øvrige omkostninger, da sådan noget som forsikringer hører ind under her. Og så debiterer vi ned på periodeafgrænsningsposter. Og bilag 5, momsregnskabet afsluttes over konto for momsafregning. Og så kører jeg ned til momsen. Og købsmomsen, den har jeg valgt at kreditere de 110, og så har jeg debiteret dem op på momsafregning. Og modsat, der har jeg salgsmomsen, der har jeg debiteret 280 på køb på salgsmoms, og krediteret dem op på momsafregning. Og så er der bilag 6, privatforbruget for 2012 afsluttes over kapitalkonto. Og der har jeg debiteret 400 på kapitalkonto, og krediteret 400 på privatforbrug. Og så lægger vi tallene hernede af sammen, og det har jeg gjort med autosum. Det går man op og gør her. Så kører vi ned, og det gør vi så også herover. Så over i vores efterposteringer, der gør vi det samme. Så tager vi lige autosum. Og så skulle de to helst gerne stemme overens, og det samme herover. Så skal vi i gang med vores resultatopgørelse. Og der har vi vores omkostninger og indtægter. Der har vi vores indtægt, der er varesalg. Og så har vi vores omkostninger her ved vareforbrug. Ved at det er debit, så skal vi plus de 2. Og hernede af kan I godt se, der er jo ikke 2 tal, så der kan vi sagtens bare trække tallene over. Så hernede, der har vi en debit kredit. Dem skal vi minus, og de giver 115 de 2. Så har vi som eneste indtægt ellers, der har vi vores renteindtægter. Og så tager vi vores fine lille linje her, og trækker ned, og så siger vi autosum. Kan vi ned og kigger? Og det giver så 3897. Så tager vi de 2 tal her, og trækker fra hinanden, og så får vi de 606. Dem lægger vi så til herover ved årets resultat. Så kører vi op og gør det samme ved indtægt og kører ned her. Og autosum. Og der giver det dette tal, og så skal vi egentlig bare rykke det ned. Så kommer vi over til vores balance med vores aktiver og passiver. Og vores aktiver, de står altid i debitsiden, og passiverne, de står altid i kreditsiden. Aktiverne, det er vores værdier i virksomheden, og passiverne, det er det, vi skylder væk. Og der har vi jo vores biler, inventar og vores varelager og alle de ting. Men så skal vi huske, her der har vi en kredit, og det er en gæld, og den skal vi sætte herover i passiver, og dem skal vi lægge sammen, fordi det er kredit, det er sammen med debit, det skal også lægges sammen. Så kommer vi herned, hvor vi har en debit-kredit, og de 2 skal vi trække fra hinanden, og det giver så 1160. Og det er jo egentlig bare det, man skal gøre nedad. Så tager vi vi er meget glade for autosum, så autosummer vi.
Og det samme gør vi over i den anden side. Så tager vi de 606, sætter over, og dem lægger vi til de 1291, og så giver det 1897, ligesom det gør herover ved vores aktiver. Så har vi vores lille fine resultatopgørelse, hvor det også er i 1000 kroner, og det er for 2012. Der har vi vores nettoomsætning, den har vi jo inden fra vores afslutningsark, det er 4500. Så vores vareforbrug, det ligger også herinde, længere op. Det ligger der. Så tager vi det tal der, og sætter ind, og så minuser vi de to, og det giver så 2585. Så har vi andre eksterne omkostninger, og det er en note. Den ligger herinde. Og det indeholder salgsfremmende omkostninger, lokale omkostninger, kassedifferencer, bilers driftsomkostninger og øvrige omkostninger. Og dem lægger vi alle sammen, og det giver 987. Dem går vi ind og sætter ind her. Og så skal vi personaleomkostninger, der har jeg valgt ikke at lave en note, fordi der kun er den ene personaleomkostning, som der er, og det er de 900. Så dem sætter jeg ind her. Og så trækker jeg de to tal fra bruttofortjenesten, og det giver 698. Så har vi anden note, der hedder afskrivninger. Den er herover. Det er biler og inventar. Og så lægger vi dem sammen, og det giver 80. Så de 80, dem sætter vi ind her. Så trækker vi de 80 fra de 698, som I kan se, jeg har gjort heroppe. Og det giver så 618. Så skal vi plus vores renteindtægter, de ligger herinde. Og det samme med vores renteomkostninger, som vi også skal have ind, og dem har jeg lagt pænt ind her. Så tager vi resultatet for renterne plus og renteindtægter minus om renteomkostninger, og det giver 606. Så går vi ind i balancen, og det er også i 1000 kroner, det skal jeg huske at sige. Det er balancen per 31.12.2012. Vi har vores aktiver og vores passiver. Vores aktiver, der har vores anlægsaktiver, og der har vi note 3, der hedder biler. Så går vi ind, og der har vi anskaffelsesværdien på 300, akkumuleret afskrivning på 100. De to trækker vi fra hinanden, og så har vi den bogførte værdi på 200. Den sætter vi ind, og det er faktisk det samme, vi gør med inventaret, for der har vi også en fin note. Og det er også anskaffelsesværdien minus akkumuleret afskrivning, og det giver 130. Så dem sætter vi ind, og så lægger vi de to sammen, og det giver 330. Så er vores omsætningsaktiver, hvor vi har vores varelager, der er 1160, og det finder vi inde i vores afslutningsark. Så har vi note 5 med tilgodehavender. Går vi ind i noter, så finder vi note 5, den er her. Det er varedebitorer og periodeafgrænsningsposter lagt sammen, og det er 215. Og dem lægger vi ind. Vores likvide beholdninger lægger vi også ind, og det er vores kasse. Så lægger vi de tre tal sammen, og det giver så 1397. Så tager vi de 330 og de 1397 og lægger sammen, og det giver 1727. Så går vi over i vores passiver, hvor vi har vores egenkapital. Egenkapital primo, det er 200. Vores overskud, det fandt vi ud af over i resultatopgørelsen. Det er de 606. Og så lægger vi de to sammen, og det giver 806. Så har vi vores gældsforpligtelser, vores kortfristede gæld, og den ligger herinde ved note 6. Anden kortfristede gæld, der har vi momsafregninger og andre kreditorer, og de to lægger vi sammen. Så sætter vi de 280 ind i anden kortfristet gæld. Vi har kassekreditten, og vi har vores varekreditorer, dem har vi også fundet. Og det giver så i alt 921. Så skal vi tage de 806 og de 921 og lægge sammen, og det giver 1727.